Jeg lå sidst om. Hej! Og i dag skal mig og Max lave noget, der hedder Yoga Challenge. Det er sådan noget, hvor vi laver yoga. Og lad os bare gå i gang. Lad mig se. Den første, vi skal lave. Vi viser det med iPad'en. Det her. Det skal vi ikke lave. Nej. Den så ud. Den første, vi skal lave. Den skal gå ud. Så svært ud. Så I kan se, det er den der. Den er lidt mærkelig, men det er den der. Okay, lad mig se. Okay, læg den så. Ja, vi lægger. Vi lægger den. Og det skal være ham der er ovenpå. Okay, fint. Mikey, kom. Okay. Hvor de siger, okay, du skal ligge. Kom, sådan der. Ja, stop. Nej, du skal tage. Mikey, tag med den. Take my hand. Du skal gøre det på maven, mand. Stræk ud. Take my hand. Never let go. Stefan. Okay, Jeg er klar. jeg er ikke klar. Hvor skal du have dit hoved hen? Du skal kigge på kameraet, har jeg sagt. Okay, hvad? Kig på kameraet. Hvad for kamera? Take my hand. Never let go. Yoga skills. Den er godkendt. Den er godkendt. Den er Yoga godkendt. skills. Den er godkendt. Hvad er det næste? Så næste. Ah! Så er det den her. Kan I se den? Den ser, så ligner det et A. Ja. Skråstreg W. Jeg tror lad os det er. Okay. A skråstreg W. Hvad var det, man gjorde? Det var sådan her. Hånden og så. Okay, mig. Op med benene. Skal ikke sparke? Nej. Og sådan her. Au. Kom med den her. Er du klar? Ja, så. Take my hand. Au, mit arm. Okay, du har billedet. Nå, så går vi prøve lige. Max var lige ude af billedet. Okay, 3. Det bliver jeg, hvis jeg er så går lige lidt mere over. Så. Okay, take. De kan stadig. De behøver ikke at se ansigtet. Take my. Den er sgu godkendt. Den er. Vi er godt nok på. Det næste Vi styrer det her show. Den der. Oh my god. Det får være den øverste. Okay. Nej, det vil jeg. Nej, det vil Det er jeg. altid dig. Det er fint. Se, det er den her. Det ser lidt umuligt ud. Det er kun sådan nogle tandsøge piger, der kan gå i split, der kan gøre det. Okay, Marke. Jeg skal jo bare ligge sådan her. Nej. Kom. Så min nej, det skal du ikke. Det er lige meget, hvordan jeg ligger. Du skal ligge sådan her. Jamen, det er lige meget, hvordan jeg ligger. Okay. Den ligger bare. Hvor skal jeg holde hende? På ryggen. Er I klar alle sammen? Nu sker det. Vis hans ninja skills. Den er godkendt! Woo! Okay, næste. Vi skal gøre lidt større. Oh. Okay, det er godt. Der har ikke været nogen endnu. Den der. Vi skal prøve dem alle. Det er okay, hvis vi fejler. Vi har ikke fejlet nogen. Vi har ikke fejlet nogen. Du må godt være den øverste. Okay. Holy shit. Okay, Maja, stå sådan her. Wait, kan det bare. Ja, Maja, sådan lidt længere ud, ikke? Sådan, så det står sådan, ja, sådan der. Og så skal jeg... Man skal godt nok have mange muskler. Du skal ned på hovedet. Helt ned med det her. Du tror jeg bare ned på hovedet. De så ikke på hovedet. Det var ikke tjent. Hun så ikke på hovedet. Hun gør sådan her som i. Okay, Hun har bare langt hår. Hvad fanden var det nu? Du skal ikke op. Hvad laver du? Skal du ikke gøre det på den måde, mand? Kan du så ikke se? Den er godkendt. Ja, woo! Ej, det gjorde vi ikke. Den er desværre ikke godkendt. Den kunne vi ikke. Den var var lidt for for svær. dårlig. Vi kan ikke alt det der parkour-pis. Okay. Nu skal vi... Nej, vi laver den der. Jamen bare med uden den der. Nu vil jeg være den øverste. Okay. Den er nem. Nu laver vi den her. Uden den øverste. Uden den øverste. Vi har kun 2. Det ser svært ud. Ja, det ser faktisk den nemme. Den er for nem. Okay, så er det. Okay, jeg skal bare gøre Det samme, som jeg gjorde før. Ja. Der. Okay, jeg skal lidt. Sådan der. Flyt dig rundt.
kommer den næste. Den der. Ja, ham der. Jeg har ham der. Den der. Nu skal jeg være den dumme. Nej, hvad var det nu? Jeg var ståsen her, Maggie. Maggie skal stå med sin røv op i. Helt ned. Sådan der. Og så jeg skal lige have min trøje lidt. Sådan stopper på der. Ja, mor, vi kommer lige om lidt. Take my hand. Vi skal bare lige lave en video. Så det bliver mega fed, og vi stoler på jer og giver mega mange likes, ikke? Okay, Mike, du skal længere ned. Jeg føler bare, at du er pisse højt op. Jeg ved overhovedet, hvad du skal. Den der bil. Øj, sådan der. Man kunne ikke gøre den bedre. Vi holder lige 3 minutter. Det er hårdt. Du tror på det. Nej. Åh, min ryg. Min meter til at være øverst. Sådan. Den ser god ud. Okay, vi skal lige spise, så vi holder lige en pause. Hej, vi er tilbage på spisning. Ja, og vi vil lave en yoga challenge, som I godt ved. Så vi skal komme videre. Så vi går bare videre. Ja, vi skal videre der. Maggie. Se her. Mig og Max, vi var simpelthen nået til. Det bliver ikke hårdt. Og det er min, der tager øverst. Jamen, det er den der øverste hårdest. Du skal stå på hovedet. Nej. Du skal holde fast i mine ben. Ja. Og så skal jeg holde fast. Nej, vi skal lidt tilbage. Det skal holde dine ben. Du skal gøre streng for det her. Tag mine ben. Og take my ben. Og never let. Du skal ikke løfte dine ben. Nu! Hvor er det godt. Jeg tror, vi tager en til, fordi så prøv at se, hvor lang videoen. Det kører bare. Den er allerede. Oh my god, det er så nice ud. Hvad? Nej, det kan vi ikke. Det laver, der er alle mulige inspirationer. Det er alle sammen det samme nu. Det er en klassiker. Det er godt nok en klassiker. Se her. Hvor bliver den god? Kom så. Kan vi gøre det? Hvad laver du? Du skal jo sidde med sådan der. Ja. Au, kan se mig? Au, jeg kan ikke se det, der er ikke slippe. Okay. Hold lige. Vi giver ikke op på den her. Den har vi. Nej, jeg har en mega god idé. Vi starter med at stille den her under, og så flytter vi den, når vi har gjort det. Nå ja. Sæt dig på den. Ja, fordi vi er lidt amatøragtige, så vi skal lige lære det. Og så fjern den. Men så okay, vent lidt. 3. Okay, vi prøver ugen. 3, 2, 3, 2. Og så sæt den. Så hvis du ikke længere tilbage. Så hvis du længere tilbage, mand. Vi mangler en. Og det er den sværeste, der nogensinde har fandtes. Ingen kunne lave den før. Ingen. Vi er de første mennesker, der kommer til at lave den her. Hvad fanden laver han? Det ved jeg. Nå, det er mens han hopper. Han er oppe i luften. Det her, vi er den eneste, der kan lave den. Og det er at stå op. Der er min kat.
den, Tommy. Det er den sværeste, som ingen har lavet før i hele verden, udover dem. Han spiller smart, ham der. Ja. Ham der. Jo. Jeg har svægt der. Jo. Men den vil vi lave mig. Men det... Okay, Tommy. Ja, ham der. Ja. Okay. Du skal have dine ben sådan okay. Er du klar, Tommy? Hvordan var det, han gjorde? Du skal gøre sådan her. Altså på en måde, du skal ende med at stå sådan her i luften. Men det er fordi, så hænger jeg der. Du ved det. Jo, jeg kan. Okay. Kom. Ja, er du klar? Ja. Er du klar, Tommy? Det virker lidt bøjset. Og så... Det er den sværeste i hele verden. Ja. Det er ikke alle, der kan det udover. Vi har faktisk støbt på verdens sværeste yogastilling. Kom så, er du klar? Ja. We do it. We do it. Vi har gjort det! Vi er verdensmestre. We are the Og så tror champion. jeg også, at du tager sig nu. Nå ja, den skulle vi skulle have lavet mig. Nu kommer den sværeste af med alle. Nu kommer verdens sværeste yogastilling, det mener vi. Vi får den så langt, at vi kan. Ej, det er så klamt. Det er bare sådan en handicappet dreng. Og nu laver jeg den sidste yogastilling i mig. Det kan